jeg forstår slet ikke noget med brøker. Var der nogen, der sagde brøker? Skal I bare høre. Brøk er, hvis vi nu for eksempel har en pizza. Vi deler den i 4 lige store stykker. Så spiser vi først 1 stykke, 2 stykker, 3 stykker. Så har vi 1 ud af 4 stykker tilbage. Hvor mange stykker har vi så spist nu? 3 ud af 4! Det er rigtigt! 3 fjerdedele. Nu hvor I ved, hvad en brøk er, så skal I også lære at forkorte og forlænge en brøk. Her, det er en tæller. Det her, det er en brøkstreg. Men det kan også kaldes for en divisionsstreg. Og totallet her, det er nævneren. Og det er meget vigtigt at kunne, når man snakker om brøk. Når man brøk, så skal man gange med det samme tal både i tælleren og nævneren. Hvis vi tager eksemplet her, 1/2, så kunne vi gøre det, at vi ganger med 2. Det skal jeg så både gøre heroppe i tælleren og hernede i nævneren. Så siger man så, hvad er 2 gange 1? Det giver 2. 2 gange 2, det giver 4. Derfor er 1/2 det samme som 2 fjerdedele. Du kan faktisk forlænge den yderligere. Nu kan vi også bare gange med 4, både i tælleren og i nævneren. Og sådan kan du blive ved og ved. Hvis du forkorter en brøk, så skal man dividere med det samme tal i både tælleren og nævneren. Men den her gang, så skal det være et tal, som både tælleren og nævneren går op i. Lad os nu bare tage som eksempel 5/10. Et tal, som både 5 og 10 går op i, det kan fx være 5. Så dividerer man med 5 i tælleren og 5 i nævneren. 5 divideret med 5, det er 1. 5 divideret med 10, det er 2. Og det vil så sige, at 5 tiendedele er det samme som en halv. Fællesnævner betyder, at nævneren er den samme. Lad os tage som eksempel. En halv plus 1 fjerdedel. Så skal de her to, altså 2 og 4, faktisk være den samme nævner. Det gør man ved at finde ud af, hvilket tal går både 2 og 4 op i. Det er for eksempel 8. Så skal jeg finde ud af, hvad gange med 2 giver 8. Det er 4. 2 gange 4. Men man må ikke kun gange med nævner, man skal faktisk også gange op i tælleren. Så 1 gange 4. Så gør vi det samme over på den anden side. Hvad gange med 4 giver 8? Det er 2. Men nu skal vi huske igen, hvad man gør i nævneren, skal man også gøre op i tælleren. 1 gange 2. 4 gange 1, det er 4. 2 gange 4, det er 8. 2 gange 1, det er 2. Og 4 gange 2, det er 8. Så skal de her to lægges sammen. Men når man pudser to brøk sammen, pudser man kun tæller med tæller. Det vil sige, det giver så 4 plus 2, det er 6. Og 8, der ændrer man ikke noget, det er stadigvæk 8. Så en halv plus en fjerdedel, det giver 4 ottedele plus 2 ottendedele, og det giver 6 ottendedele. Når man minuser 2 brøker, så gør man næsten det samme som når man plusser 2 brøker. Det er meget vigtigt, at der skal være fællesnævner, og det gør man præcis på samme måde. Nu tager vi for eksempel det eksempel, vi havde lige før. 4 ottendedele minus 2 ottendedele. Og ja, det kunne for eksempel se ud, ligesom vi gjorde før. En halv minus 1 fjerdedel. Og der gør man bare det samme, som vi gjorde lige før, at man skulle finde en fællesnævner. Det vil sige 2 gange 4, 1 gange 4, 4 gange 2 og 1 gange 2. Og det giver så 4 ottendedele minus 2 ottendedele. Så gør man faktisk det samme, som når man plusser. Man siger tæller minus tæller. 4 minus 2, det er 2. Og nævner det samme, det vil sige 2 ottendedele. Så en halv minus en fjerdedel, eller 4 ottendedele minus 2 ottendedele, det giver 2 ottendedele. Ja, hvad vil du spørge? Hvad så, hvis man skal gange med brøker? Skal man så også finde fællesnævner der? Nej, det skal man faktisk ikke. Det er rigtig godt, I spørger. Nu skal I bare høre. Med brøker skal man ikke finde fællesnævner. Og det er faktisk rigtig nemt at gange 2 brøker. Men ganger tæller med tæller og nævner med nævner. Lad os tage et eksempel. En halv gange 2 fjerdedele. Ja, så siger man først tæller gange tæller, altså 1 gange 2.
Så siger man nævner gange nævner, altså 2 gange 4, det er lige med 8. Så en halv gange 2 fjerdedele, det er lige med 2 ottendedele. Og hvis man vil, her, der kan man faktisk forkorte den her. Er der nogen, der er efter at prøve det? Så skal man finde noget, begge to går op i. Det er 2. 2 går divideret med 2, det er 1. Og 8 divideret med 2, det er 4. Fuldstændig rigtig, Maja. Det er nemlig 4. Kæft, de er blevet gode, hva'? De her 2 brøk kan godt være en lille smule indviklet. Lad os her tage et eksempel. En fjerdedel divideret med 3 fjerdedel. Så skal man, vende den bagerste brøk, den skal man vende om. Det vil sige 4 tredjedele. Og det gør man ved hjælp af et af de frækkeste matematikord, der findes. Jeg har glædet mig så meget til det her. E, C, I, P, R, O, K, K, E. Reciprokke. Nu skal vi til at dividere. Og jeg tager lige et eksempel her. 4 femtedel divideret med 1 femtedel. Som fortalte lige først, bruger vi jo reciprokke. Så bytter vi de her 2 om. Så der kommer til at hedde 4 femtedel divideret med 5 ettendel. Fordi den her har vi vendt om på grund af reciprokke. Men nu kommer det lidt tricky, ikke? 4 femtedel og så 5 ettendel. Så er det, man gør det, man siger tæller gange tæller. Det er 20. Og man siger nævner gange nævner. Det er 5. Så giver det faktisk 20 femtedele. Og ja, det er meget sjovt, at når man dividerer 2 brøker, så skal man faktisk til at gange. Men man skal huske reciprokke. Det eksempel, vi havde lige før, altså 20 femtedele, som vi dividerede det der, så det gav det her. Det er faktisk noget, man kalder for en uægte brøk. Yes, og det er, at når tælleren er større end nævneren. Yes. Har sådan en uægte brøk her, så kan man finde ud af, hvor mange hele det er. Det gør man ved at sige tæller divideret med nævner. Det er 20 divideret med 5. Og det er 4. Det vil så sige, at 20 femtedel, det vil svare til 4 hele. Hvis det nu var, at det havde set lidt anderledes ud, så kunne man også komme til at få en ting, der hed 4, det ved jeg nu ikke, 1 tredjedel. Hvis det nu var en rest, eller ja. Brøk til decimalklasse er det faktisk ret simpelt. Lad os tage et eksempel. 1 fjerdedel. Man gør det, at man siger tæller divideret med nævner. Altså 1 divideret 4. Det giver så 0,25. Men hvis det selvfølgelig er en lidt svær eller en lidt tricky brøk, så kan du altid lige tage din lommeregner. Men den her brøk, den er nemlig ret nem at huske på. 1 fjerdedel vil altid give 0,25. Og så faktisk, det er meget simpelt. Brøk til decimaltal, tæller divideret med 0. Når man skal omskrive decimaltal til brøk, så er det meget enkelt. Nu tager vi lige et eksempel. 0,25. Der er 2 decimaler efter kommet, det vil sige, så er det 100 dele. Det er nemlig, så fjerner vi lige kommet her. 25 100 dele. Hvis det nu er 0,3, altså at der kun er 1 decimal efter kommet, ja, så er det 10 dele, altså 3 tiendedele. Hvis der nu er 3 decimaler efter kommet, altså 0, 3, 4, 5, så er det 1000 dele. 345 tusinddele. Yes. Og nu er det jo nogle meget store brøker, så hvis du vil, så kan du jo forkorte den, og det ved I jo, det har I jo allerede lært, så det vil jeg ikke komme nærmere ind på. Men vi tager for eksempel lige 2500 del, det er jo 1 fjerdedel. Det er I jo blevet eksperter i. Bum! Blandet tal til bryg. Lad os lige tage et eksempel. 5 og 1 halv. Så skal vi finde ud af, hvor mange halve 5 det er. Det gør man ved at sige 5 gange nævneren. 5 gange 2. Det er 10. Det vil så sige 10 toendedele eller 10 halve. Plus, og så skal man så sige 10 plus den her tæller. Og det gør man bare ved, at man plusser de her 2 brøker. Fordi
Der er jo fællesnævner. Så 10 plus 1, og det har jeg allerede lært med fællesnævner, så det kan man godt. Så siger man bare tæller plus tæller, det er 11. Tonedele. 11 tonedele, så 5 og en halv, det er 11 tonedele. Eksperter på det her bryg. Jeg kommer næste gang, I skal lære noget mere om reciprokke. Tusind tak, vi har fået virkelig meget ud af det her. Men hvorfor er du her egentlig? Jeg vil bare være med. John vil bare være med.